Nordmændene, de er helt fantastiske glade for at komme en tur til København, og jeg synes helt sikkert, at Hilde her, som har sendt sit profilbillede ind, hun skal have lov til at komme en tur til København. Hvis det er sådan, at vi synes godt om hende, så kan vi gå over på den rigtige side, og synes godt om barometeret og vink endelig til kameraet, for de følger alle sammen med live derinde fra Hilde. Hvis du følger med, så er du nu live fra Rådhuspladsen i København, hvor at jeg synes, at du gør et fantastisk arbejde med bare at sidde og smile, og det er jo det, vi rigtig godt kan lide nordmændene for. I er altid så store smilende og store glade, og måske også lidt store vanvittige, når I kommer her til, men det er jo fantastisk dejligt, det er det, vi rigtig godt kan lide jer for. Og vi er kommet videre til Karoline. Karoline er en rigtig sød nordmand igen. Vi har frygtelig mange søde nordmænd. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvorfor vi har så mange søde nordmænd. En gang imellem, så har vi også en blå skærm, og en gang imellem, så har vi en sort skærm, og vi har noget træer og noget baggrund og nogle ting og sager. Men det her, det er jo et fantastisk flot billede af en nordmand, som har sendt det ind. Hun har jo rigtig forstået ideen med det hele. Hun er jo stor smil og stor glad, og hun ligner en, der lige har været en tur på ferie. Hun er måske lige kommet en tur hjem fra ferie. I Danmark, vi ved ikke helt, hvad der foregår, men det er også lige meget, vi kommer videre til Amalie, som også har sendt sit billede ind. Amalie, hun sidder og skuler lidt ned i baggrunden. Vi har heldigvis nogen, der går baglæns ind af nej, hvilket betyder, at de egentlig stemmer ja, for de ved egentlig ikke helt, hvad de går ind for de kan ikke rigtig se en ja og nej på den anden side. Så det er egentlig super dejligt, så vi har en masse ja'er hele tiden på den måde. Men vi desværre, så har vi, eller heldigvis, så har vi ikke nogen, der går ind af nej-siden. Det er vi egentlig rigtig glade for. Nu skal vi se her, hvad vi ellers kommer til. Anita, så får vi en Anita igen. Hun har sendt billede ind af nogle masser tegninger på en arm. Jeg ved ikke, om det er tatovering, eller om det er, fordi hun har sad og kedet sig i timen på skolen. Men det er jo egentlig fuldstændig lige meget, fordi at vi er rigtig glade for, at hun har sendt et billede ind til os. Vi står nemlig her midt på Rådhuspladsen. Vi står faktisk midt i det hele, fordi vi har valgt at bare stå midt i det hele, fordi det er nemlig det, der er sejeste. Det synes vi var det rigtig cool, fordi så kan nemlig vise jer frem til alle dem, der kommer gående frem og tilbage. Det vil sige, at faktisk at hver eneste nordmand, der har vist i dag, de har i hvert fald fået mindst en milliard, der har set dem. Milliard danskere, der er gået forbi og synes, at det er fantastisk, at der er en masse nordmænd på storskærm i København, og de kan bare se, at det kører. Så det er jo bare alle tiders. Og vi, som sagt, så havde vi noget indianermusik i baggrunden for lidt siden, hvor der var nogle indianer, der spillede noget stemningsmusik. Det var alle tiders. Jeg håber ikke, det var en ren dans, de lavede for os, fordi at lige nu så er der jo dejligt vejr, så det skal vi ikke have frem. Til jer, som stopper over og synes, at det her det er mærkeligt, så skal I have ind i lov til at vinke til skærmen, hvis det er sådan, I har lyst til det. For det ville være super dejligt, at vi fik lidt aktivitet inden for en kamera. Det skal I have meget, meget, meget lov til. Fordi at danskerne, de er lidt smule generede, de holder sig ude til den ene side, hvilket er lidt kedeligt. Men sådan er det jo altid. Danskerne er lidt generede, men når det er sådan, de får den første øl, så er generetheden ligesom gået over. Hvis det er sådan, du har lyst til at vinke til Norge, så skal du have lov til det. Du skal faktisk ikke gå den forkerte side, hvis du ikke synes om Anne-Marie. Marie, så det er jo super ærgerligt. Vi har heldigvis en masse danskere, der gjorde på jeres side. Så må det ikke opveje hans desværre ja, nej hedder det. Nu bliver jeg lidt forvirret, men det er også lige meget. Der er meget, der er lige meget lige nu. Men til jer, som endelig stopper op og synes, at det her det er spændende, det betyder, at Joachim han har sendt sit billede ind fra Facebook, hvor han håber på at få kommet en tur til København. I hvert fald så håber han at komme en tur på storskærm i København. Og nu er han netop på storskærm i København, hvor det kun er de rige og de unge og de smukke, der kommer på storskærm i København, dem måske har vundet EM i fodbold eller noget af den stil, de kommer på storskærm herinde. Men lige nu, så er det nordmænd, der er på storskærm i København, og det er vi frygtelig glade for. Vi synes, det er frygtelig spændende, og det er super, super dejligt. Nu skal vi se her. King. King, det er normalt et navn på en hund her i Danmark, men jeg ved ikke, om han er en hund. Jeg tror ikke, han måske er en hund for danske øl, men ved ikke, hvad det er, eller en danske pølser. Men King, han synes i hvert fald, at det er... Der kommer en masse duer igen. Jeg skal tilbage igen til kameraet. King, han har sendt billedet ind, og vi har haft to danskere, der synes, han var super dejlig ved, at han kom på storskærm i København. Så tillykke med det. Camilla, hende kan vi rigtig godt lide. Hun er en stor kyssende nordmand, som kysser på piger, og dem kan vi også rigtig godt lide. Og måske hvis hun har lyst til at få kysse for drenge, så skal hun også lov til det. Det er lov til det meste her i Danmark, heldigvis. Så hun skal have lov til at komme en tur til Danmark, det er helt sikkert for, at I skal passe på. Men damer og herrer, hvis der er sådan, I lyst til at synes godt om de forskellige nordmænd, så husk at vælge den rigtige side, når det er sådan, I går forbi, ja eller nej, barometeret, eller synes godt om barometeret. Fordi vi synes godt om de forskellige nordmænd, ligesom man trykker på synes godt om knappen på Facebook her i Norge, eller i Norge, som vi ikke er endnu, men Norge, det er Norge, der sidder oppe i kameraet og følger med. De siger, liker. Liker du denne nordmand, så er det bare med at synes godt om helt vildt. Vi har Poul. Poul har sendt et billede ind. Vi har også haft nogle Poul her i løbet af den her uge, hvor vi har stået i København. Vi har stået og lavet livesendinger fra København hele ugen lige siden onsdag, som er næsten bliver halvdelen af ugen, så det er ikke hele ugen. Det er noget røvligt, jeg siger, men det er også fuldstændig lige meget, fordi at vi har stort hygget os, og vi har fået stemt en masse nordmænd.